Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. I dag vil jeg tage fat i en rigtig gammel traver. Faktisk en så gammel traver, at jeg indtil for nylig var fuldstændig overbevist om, at den for længst var afgået ved døden. Men så for ikke så lang tid siden, så stødte jeg alligevel på den på Facebook, så den lever åbenbart nu. Den påstand, jeg vil tage fat i, det er påstanden om, at Gud ikke kan være almægtig. Altså at Guds almægtighed simpelthen er en selvmodsigelse. Og oftest så bliver den her påstand formuleret som et spørgsmål. Nemlig spørgsmålet, der lyder sådan her. Kan Gud skabe en sten, der er så tung, at han ikke selv kan løfte den? Som sagt, så er det jo altså formuleret som et spørgsmål, så det er ikke en påstand som sådan. Men bag ved spørgsmålet, der ligger der en påstand, nemlig påstanden om, at Guds almægtighed er selvmodsigende. Og det der pointen med spørgsmålet, det er at påvise det absurde i at tænke, at Gud kan være almægtig. For uanset hvordan du svarer på det her spørgsmål, så viser det, at Gud ikke er almægtig. På den ene side, hvis Gud ikke kan skabe en sten, der er så tung, at han ikke kan løfte den, ja, så kan han jo ikke være almægtig, for han kan jo ikke skabe stenen. På den anden side, hvis han kan skabe stenen, ja, så er det jo en sten, han ikke kan løfte, og så kan han heller ikke være almægtig. Jeg kan komme i tanke om to måder at forstå det her spørgsmål på. Enten så skal det forstås bogstaveligt, eller også så skal det forstås i overført betydning. Hvis det skal forstås bogstaveligt, så er der tale om en tung sten. Det er ren fysik. Både almindelig fysik, men også astrofysik. For hvad er det, der udgør en stens vægt? Ja, stenens vægt, det afgøres jo sådan set af flere forskellige faktorer. Dels er der stenens massefylde, dels er der stenens afstand til et andet objekt, dels er der det andet objekts massefylde, og så er der også nogle modvirkende faktorer, såsom centrifugalkraft eller tyngdekraft andre steder fra. Lad os nu sige, at vi har en sten. Og den sten, den smider vi på en vægt, og så finder vi ud af, at den vejer lige præcis 100 kilo. Men det er ikke helt ligegyldigt, hvorhen i verden vi er. Vi bor jo i Danmark, og vi har lige vejet stenen til at veje 100 kilo. Men hvis vi bare flytter den til ækvator, så vejer den kun 99,5 kilo. Og det skyldes jordens rotation om sin egen akse. Fordi centrifugalkraften ved ækvator, den er nemlig stærkere, end den er oppe i Danmark. Og derved så bliver stenen en lille smule lettere. Vi kan også tage stenen, og så kan vi flytte den til månen. Så vejer den lige pludselig kun 16,5 kilo. Eller hvad nu, hvis vi flytter den til Jupiter? Så vejer den lige pludselig 252,78 kilo. Fordi tyngdekraften er noget stærkere på Jupiter, end den er på Jorden. Hvis jeg skal prøve at gøre det lidt tydeligere, hvorfor den bogstavelige fortolkning er problematisk, så kan vi prøve at forestille os, at Gud har skabt en sten, der er lige præcis så tung, at jeg ikke kan løfte den. Men så er det jo ikke andet end at flytte den til ækvator. Så kan jeg lige pludselig løfte den alligevel. Og hvis det skal være nemt, så kan den blive flyttet til månen, og så kan jeg sagtens løfte den. Så nej, det skal nok ikke forstås bogstaveligt. Det skal nok snarere forstås i overført betydning. Det vil sige, at det handler ikke så meget om en tung sten, som Gud ikke kan løfte. Nej, det handler i stedet for om, hvorvidt Gud kan skabe noget, som han ikke selv kan håndtere eller overvinde. Og hvis vi skal forstå det i overført betydning, så kan vi omformulere spørgsmålet til noget i retning af, kan Gud skabe noget, som han ikke kan overvinde? Men der er nok også en god grund til, at spørgsmålet ikke formuleres på den måde.
For hvis man formulerer det på den måde, så står det nemlig tydeligere frem, hvad grundproblemet i hele spørgsmålet er. Når vi stiller spørgsmålet, kan Gud skabe noget, han ikke kan håndtere eller overvinde, så stiller vi nemlig dybest set spørgsmålet, er Guds magt større end Guds magt? Eller er Guds magt mindre end Guds magt? Og det er selvfølgelig noget vås. Det svarer til at spørge, om en liter vand kan fylde mere end en liter vand. Det kan det selvfølgelig ikke. Man kan godt tage en liter vand, og så kan man fryse det. Og så fylder det selvfølgelig mere, men så er det bare ikke længere en liter vand. Så i sig selv, så er spørgsmålet absurd. Så for at opsummere, spørgsmålet om hvorvidt Gud kan skabe en sten, der er så tung, at han ikke selv kan løfte den, det er ganske enkelt et absurd spørgsmål. Det er noget vås. Den er så afgjort sendt til hjørnespark.